Goddag og velkommen til på Tomandshånd. I dag besøger vi grafiker, tegner, billedkunstner Børge C. Majbom i Odense. Han har været med i rigtig mange år og er en af de tunge drenge her på Fyn. Blev uddannet fra det fynske kunstakademi i 80 og har siden haft rigtig god gang i udstillinger både i ind- og udland. Samtidig med, han altså har arbejdet helt almindeligt i dagtimerne, i hvert fald frem til 97, tror jeg det var. Det er rigtigt. Og Børge, vi står her foran en hel væg med tegninger. Vil du ikke fortælle, hvad det er for nogen? Jo, det vil jeg gerne. Altså, de her tegninger, de stammer fra et ophold, jeg havde i Paris, hvor jeg var i 3 måneder, og der har man et meget, meget fint middelalderligt museum, hvor man har måske verdens fineste middelaldersamling. Og på den udstilling der var jeg meget fascineret af kongerne af Juda. Så det her, det er Judas konger, som står lined up på det her kæmpe store museum. I nogle flotte haller, lyse flotte haller med marmor på gulvene og kalkstensvægge og sådan noget. Så jeg var dybt betaget, da jeg kom derind. Og så i stedet for at tage mit fotoapparat frem og registrere de her ting, for jeg var helt sikker på, at det her, det skulle jeg have med mig hjem. Så i stedet for at tage mit fotoapparat op, så tager jeg min tegneblok med, og det har jeg altid, når jeg rejser, tegner jeg ufattelig meget. Fordi så får jeg renset billedet for alle mulige farver, for alle mulige uvæsentligheder, og så finder jeg ud af, hvad var væsentligt, og hvad var ikke væsentligt med hensyn til de her tegninger her. Ikke? Så når jeg gik rundt og kiggede det her, nu kender du sikkert nok kongerne af Juda, det kunne jo være Saul og David og Solomon og hvad de her alle sammen. Men de var jo lined up alle sammen, og når jeg gik rundt og kiggede på de her konger der, så ville jeg have kun de aller vigtigste ting. Hvad var det, der gjorde indtryk på mig? Hvad var det, jeg skulle have med, og hvad var det, jeg kunne arbejde videre med i de nye, i næste arbejder? Her der kunne jeg gå hjem i atelieret, og så kunne jeg arbejde med nogle akvareller. Jeg kunne også have ført det over i noget oliebillede, eller jeg kunne have lavet det over i et stykke grafik. Men det, der er vigtigt for tegningen, det er jo registreringen. Og at det, at man får det renset for alle mulige uvæsentligheder. Du går efter essensen. Lige præcis, det går jeg meget efter. Og derfor så synes jeg, at det her, der har jeg for mig nogle registreringer. Tegningen er for mig som en dagbog er for min kone. Når vi er ude at rejse, så skriver hun alting ned med ord, hvor jeg tegner alting. Og jeg tror, jeg husker lige så godt med mine tegninger, som hun gør med ordene. Men begge dele er jo egentlig en urgammel ting. Tegningen er jo egentlig også kunstens ryggrad, eller grammatik, eller hvad man skal kalde det. Og alle børn, de lærer at tale deres modersmål lige fra de helt små af. De begynder næsten også at tegne samtidig. Og det der med, at man giver sig til at tegne, og bare bliver ved med at tegne, det bevirker, at man efterhånden lærer at forklare, hvad man har forstået. Og det vil sige, at hvis jeg rigtig skal forstå noget, og rigtig skal tegne noget, så skal jeg faktisk helst have det i mine hænder. Og jeg skal helst have den fuldstændig opfattelse af, hvad det her er. Og det er også det, jeg stræber herefter, det er at finde ud af, hvad var det vigtige? Og jeg tror, at mange billedkunstnere, de kender den her følelse af at have lavet et billede, der er mislykket. Og så kan de ikke forstå det, de går rundt og spekulerer på, hvad er det, der går galt her, ikke? Og tilbage, så kan man stille spørgsmålet, hvorfor lavede du det? Hvad var det, der fik dig til at lave det? Okay, det kan jeg se her på mine tegninger. Det var de der specielle karaktertræk, der kan være med sådan nogle skulpturer her. Det var det, der fik mig til at lave det. Så sorterer alt andet væk, og hvis man vil gøre de ting, så vil jeg sikker på, så vil man få et godt billede. Og i hvert fald et spændende billede. Og at se, nej, ja. Ja, så går du bare færdigt. Nej, men det jeg ville med det her, det var lige at sige, og jeg skal vise dig nogle bøger, jeg har bagefter. Med tegningen, der er det en meget, meget privat sag. Det her, det var slet ikke ment, som jeg skulle vise dig det, eller nogen som helst anden det. Men i forbindelse med en udstilling her på Silkeborg Bad, så kommer Iben frem og siger, vi skal ikke have alle de der ting med, vi skal have dine tegninger med, for det er det, der fortæller noget om dig, ikke? Så vi satte de her tegninger op, og de kom op, faktisk næsten som de sætter her på Silkeborg Bad. Og i dag, der kan jeg godt se, jamen det er jo helt fantastisk, ikke? Det kan godt være, det ikke er så godt lavet, men det fortæller noget om, hvad jeg har oplevet, og hvad jeg kan få ud af det her mange år frem i tiden, ikke? Og det fortæller noget om, hvor det startede henne. Ja. Og jeg vil godt vise dig en bog, jeg har her fra min tur. Se her, der kan du øvrigt se, det er sådan nogle små rejsebøger, jeg har, når jeg er ude at rejse, ikke? Og her i, der har jeg også tegnet de her ved inde på museet. Jeg var derinde mange gange. Og her, der har jeg også tegnet de her konger, ikke? Og det er det, der er så fantastisk ved tegningen. Du kan lave det så levende, ikke?
En anden bog, det var den her, som jeg også synes er sjov. Det var den her, I lavede på i Athen. Ja, det skulle jeg aldrig have gjort, det her med farverne. Men jeg skulle bare have nøjes med at tegne. Og her, der har jeg gået og lavet nogle optegninger af huler og sådan noget der. Ikke? Der er endda kommet nogle mennesker med. Ikke? Og nede fra Delphi, alle de bjerge nede i Delphi, så er jeg godt nok skrevet, fordi jeg er sikkert nok, vi hjemme og male noget af det. Ikke? Altså det skal man aldrig gøre, man skal bare nøjes med at tegne det. Men her grå lys, hvad står der, preusserblot og sådan noget har jeg skrevet her, ikke? For at kunne huske de her ting. Ikke? Men så har jeg sådan gået og registrere ting, som jeg skulle huske, kraften og dynamikken i det, og det voldsomme i det. Og se her, der er jo Akropolis, selvom du dårligt kan se det. Ikke? Nå, det jeg så også lige vil sige med det her, det er, at da jeg så skulle hjem efter at have været dernede i et par måneder, så kunne jeg selvfølgelig ikke lukke min kuffert. Nej. Og nære som jeg er, så har jeg tegnet på begge sider, men igen, ikke for at jeg skulle vise nogen det, det er jo kun min egen dagbog, det her handler om, ikke? Men da jeg så skulle hjem, så kunne jeg ikke lukke min kuffert, og så kom den her ned, og så kom jeg op og stod på kufferten, og så fik den et kæmpe, kæmpe tryk, ikke? Og så med flyveren op i atmosfæren og ned igen. Og da jeg kommer hjem, så opdager jeg, hov, nu er der lige pludselig kommet atmosfære. Nu har det her smittet af herovre, ikke? Så nu er der lige pludselig kommet et helt andet liv i mine notater, ikke? I min tegnebog. Og det synes jeg jo er helt vildt sjovt. Prøv at se her, alle de her ting, som jeg slet ikke har lavet, men som det tryk har lavet på den her side for mig. Ikke? Og som har givet det her noget ekstra liv. De har virkelig fået deres eget liv. De har fået deres eget liv, ikke? På en eller anden måde. Prøv at se nogle smukke farver, der var. Det stod meget mere tørt og bistert i starten. Ikke? Og sådan er det jo med tegningen i sig selv. Ikke? Der er jo også en anden ting ved at tegne. Det er jo, at man kan registrere nogle ting, men oplever også pludselig, at blyanten og papiret, de er lige betydningsfulde, de er ligeværdige. Og man oplever, at man kan aflære energi. Se, det her det er jo alle mulige former for energi. Så hvis jeg nu forestiller mig, her der er et fuldstændig mørkt rum, og nu begynder jeg at lukke lys ind. Nu må vi hellere blive i hovedernes verden jo. Så begynder vi at lukke lys ind, så pludselig kan jeg begynde at se noget her nu. Ikke? Så nu tegner jeg der, hvor der er lys. Tegner det. Og så kan jeg begynde at tegne, der kommer mere og mere lys her. Nu kan jeg begynde at tegne sådan et hoved her, ikke? Og prøv at lægge mærke til, hvordan jeg kan bevæge den. Tegningen, den har det samme som leret. Det er fuldstændig ligegyldigt. Du kan bare fjerne det igen. Du kan bruge alle de her hjælpestreger her. Det går ikke noget, du tegner forkert. Du kan også tegne herude. Det er lige mig. Du kan bare stå og tegne her, ikke? Og så pludselig, så kan du vælge noget ud. Hov, der er noget her, det kan jeg bruge her. Og her, der er øjet her. Og så munden, der kommer ind. Nej, det skulle vi lidt længere ned. Så flytter man bare længere ned, men man beholder de streger, ikke? Efterhånden, så får man et liv uden lige i sådan en tegning, ikke? Og du lukker lige mere og mere lys ind, og der hvor der kommer meget lys ind, der bliver det tydeligt, og nu får du lige pludselig skabt rum om din tegning, ikke? Hvor du kan tegne felter, se her, du kan bare blive ved med at tegne nogle ting, og ingen streger er forgæves. Alle streger kan du bruge til noget pludselig, og du skaber rum i sådan et hoved her, og så nu kommer der måske lidt lys på skulderen også, og sådan noget, ikke? Der kommer mere lys ind, så man kan tegne mere på her, ikke? Altså, det er jo det, der er det fantastiske ved tegningen, ikke? Og samtidig med, at du kan gøre sådan en visdomponering, du kan nøjes med at tegne, hvad var det lige, du så? Det var måske kun øjnene, ikke? Og hvis jeg nu refererer til de tegninger, så har jeg måske kun nogle afskalninger, noget, hvor kalksten var flækket af, ikke? Men jeg synes, det skal lige med, ikke? Og så tegner jeg det, og ikke andet. Og så kan jeg gå hjem og arbejde via med tingene, og det synes jeg er vildt fascinerende. Og det er derfor, jeg siger, at tegningen, det er sådan set ryggraden i det hele, ikke? Det er jo der, man får registreringen, og du er fri for alle de der latterlige farver. Her der får du bare din oplevelse ud af tingene. Ikke? Det må også være en teknik, du har raffineret gennem årene, er det ikke det? Jo, jeg har tegnet ufattelig mange nøgne damer, ikke? Kroki. Og det er jo også det, der gør sig gældende nede ved mine søjler dernede, hvor jeg kun har 20 cm eller 25 cm arbejde i. For at få bevægelse i dem, så skal du vide lige præcis, hvordan en krop den ændrer sig. Ikke? Og de søjler, det er altså nogle træsøjler, du har stået nede i haven, som du går ud og saver lidt i med motorsaven en gang imellem. Brug til en udstilling, ja. Ja. Og det her, det er jo, der er jo en direkte forbindelse fra det her og til grafikken derinde. Ikke? Ja, nu står du lige og kigger på det her. Det er sådan en bytur i Paris, ikke? Hvor jeg bare har gået rundt nogle forskellige dage. Det er nogle bygninger, hvor jeg igen bare lige har lavet nogle notater her, ikke?
Det er faktisk kun notater, men alligevel så synes jeg, det var alligevel meget skægt, men man skulle måske ikke have mere triumfbuen end det her. Og så lidt akvarel? Ja, så er der lidt akvarel på, ja, og nogle af dem er bare farvekridt, ikke? Her der er en eller anden kirke også. Så hvor andre går rundt og knipser billeder med deres små digitale kameraer, og så laver du det her? Ja, og der er noget meget vigtigt ved det der, fordi det, når du tager et billede med dit digitale kamera, ja, så har du det, og du tænker sådan ikke så meget over det, du har det bare med hjemme, men når du har sættet og tegnet det, hvis du har sættet og tegnet et landskab, eller en bygning, eller en person, så har du kommet ind bagved på en eller anden måde, så husker du det. Du har registreret nogle ting, som er ufattelig vigtige, ikke? Hvis du vil bevare de der ting. Ja, du har jo selv udvalgt, hvad det er, du vil tegne ned, ja, hvor kameraet bare tager det hele. Ja, ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Det har jeg. Men det er sådan min måde at arbejde på. Og jeg er utrolig glad for, at Iben Fromm fra Silkeborg, hun kommer og siger, det der, det er fuldgyldig kunstværk med skitserne. Ja, alle skitserne derhenne på bagvæggen, ja. Og det fik jeg først øjnene op for, da hun kommer og siger det, ikke? Og det er derfor, jeg siger, tegningen, jeg vil gerne slå et slag for tegningen, det er hele ideen med det her. Jeg vil gerne slå et slag for tegningen og grafikken, fordi jeg synes, det er en kunstart, der er for lidt fokus på, men som er ufattelig vigtig. Vi kan jo se hernede til venstre, hvor kongerne fremtræder mere tydeligt. Det er så næste skridt. Det er så næste skridt, og jeg vil våge den påstand, selvom jeg går jo prøver her at vælge nogle farver ud. Ved at flade får sin farve, ikke? Ja. Altså, jeg ved at flade her får sin farve. Og det er selvfølgelig ud fra, se, den her, det er jo den der, ikke? Og der har jeg også været klar over, der er skalt noget af her, så der skal du kun løse den der side derovre, ikke? Men på en eller anden måde, så holdt jeg op med det igen, fordi det synes, blev for kedeligt, altså. Men ideen var faktisk, at vi havde bragt det over i grafikken, og så lave nogle grafiske blade med det. Men, og det kan også godt være, at det kommer en dag, det ved jeg så ikke. Men jeg synes selv, også den bevægelse, der er i en tegning, ikke? En streg, den er så ufattelig smuk. Du kan lave den fineste tynde streg, og så kan du lige pludselig vægt i blyanten, og så får du det der dramatiske frem, og det trækker dig ud imod dig, ikke? Altså, hvor du har kontrasten, som vi så på den lille tegning derhenne, hvor vi tegner hårdt, så kommer tingene ud, og hvor der næsten ikke er rør ved det, der er det jo ind i mørke, der bliver det hvide papir, det illuderer mørket, og på den måde skaber du rummet i dine tegninger. Og det er også det samme, du skal gøre i dine malerier. Ikke? Jeg har tit stået og tænkt på, det, du har meget med have at gøre, og med landskaber og sådan noget. Prøv en gang, det kan være et postulat, jeg ved det ikke. Men du ved, en grøn farve, jeg står med en grøn farve, et blad fra et træ, det er fuldstændig fyret i grønt. Jo længere du fjerner det der blad fra dig, ude i skoven, jo lysere og grønt bliver det, og til sidst så bliver det blåt, og til sidst så bliver det lysegrønt, og det er rigtig langt væk, så er det lyseblåt. Og det er jo selvfølgelig, fordi den luften og den vandmængde, der er i luften, den dæmper farven ned, så bliver det fugtigt, og det bliver flot. Sådan. Pludselig så er der måske noget, der lyser op. Det kan være en gård, der er malet hvid. Den er mineralsk. Den lyser op. En blomst. Nu vil jeg have sagt noget om det med træet ud, der på det flotteste røde løve på træet ude i haven, ikke? Det lyser op. Hvad er det? Det er en dødsproces. Så i det øjeblik, at det mineraliserer eller det dør, så lyser det op. Jeg ved ikke, om det er en registrering, jeg har måske gjort og gjort. Ikke? Og det er jo de ting, som er meget vigtigt at se. Og det er også de ting, som tegningen den fører med sig med skyggen. Ikke? Mange mennesker de tror, at når de skal male skygger, så skal de gøre det med en grå eller en sort farve. Men det skal de jo ikke. De skal jo, det er jo afhængigt af den flade, der kaster skyggen. Så hvis den er rød, så har der lidt rødt i skyggen. Ikke? Man kan tydeligt se det, når man kører på landvejen, og der kører en rød bil, og vejen er våd, så er skyggen rød. Ikke? Så det der med at male bare med den samme farve, det at fortælle, at man ikke har set tingene ordentligt, og den disciplin med at se tingene rigtigt, den opleves fantastisk godt med en tegning. Det er mit postulat. Som du har sagt flere gange, så er tegningen udspringet, det her, det begynder. Men i rummet inde ved siden af, der kan vi se noget af det, tegningen efterfølgende bliver til. Ja. Nemlig grafik. Ja. Så lad os lige gå ind og kigge her på. Du har jo sådan en hel overetage fyldt med kunst. Ja. Herinde, der har jeg så, hvis vi lige skal fortsætte lidt med tegningerne, der har jeg så lavet nogle, det jeg kalder nogle signaturer. Hvor jeg lynhurtigt, se, der er forskel på at lave et portræt, hvor man laver et portræt af et menneske, som man fuldstændig portrætterer af, nøjagtigt som et foto, ikke? Eller du ser en i brugsforeningen, eller ned på posthuset, eller sådan, hvor man siger, det var da egentlig meget spændende menneske, men jeg husker ikke ret meget af det. Men hvad husker jeg egentlig? Og der er det så,
jamen okay, nu går jeg hjem og tegner det, jeg husker. Ikke? Og det kan måske bare være sådan det intense i et hoved. Ikke? Og her der har du jo også en af blyantstegningens fantastiske ting, der nærmer sig grafikken, hvor du kan fortætte stregerne og skabe liv. Ikke? Her der kan du starte blodbaner ned fra hjertet op igennem hovedet. Ikke? Og du kan, alle de der ting, som du synes, at det vil du fortælle om den der person, det kan også bare være nogle skyggevirkninger og øjne. Det har jeg kaldt sine lamanger, og de synes, de er spændende, som de står. Og der skal vi egentlig ikke gøre os mere ved dem. Dem har jeg så brugt til min træsnit derovre. Så hvis vi lige lukker dørene her, så kan vi prøve at se. Og de her træsnit, de er igen baseret på en udstilling, som jeg håber, jeg skal have ned på Nyborg Slot. Ja. Næste år. Og når vi siger Nyborg Slot, så taler vi straks om Christian den anden. Og her der har jeg så prøvet at lave Christian den anden i sådan, og nogle af hans rigsrøder sådan i mere traditionel stil. Men jeg har også prøvet at lave de her rigsrøder der, kan man kalde det, i en lidt anderledes teknik med træsnittene. Men prøv at lægge mærke til, overfra kultegningerne, så har jeg prøvet at bevare det bløde, den bløde linje her i træsnittet, som jo er en meget, meget stringent og stiv teknik. Men alligevel så er det lykkedes meget godt, synes jeg, at få det bløde frem, så jeg får den der kontrast med dem on-off faktisk, helt hvide-hvidt, og de der rette snit i træsnittet, det holder op imod de bløde linjer der, det giver sådan en eller anden meget spændende snitteteknik, så jeg tror næsten, det skal være noget af den stil der. Ikke? Og her der kan man se, man kan næsten få, det kan næsten ligne sådan et bybillede fra oven, ikke, med veje og sådan noget. Ja. Altså. Der kan komme rigtig mange spændende ting med de der træsnit. Og hvem er det med manden her? Det er Christian den anden. Det er selveste kongen. Det er selveste kongen, ja. Og han slagtede jo 88 bisper op i Stockholm, efter han havde samlet Danmark, Norge og Sverige, ikke, til et kongerige. Så for at fejre det, så holdt de jo den her fest i Stockholm, på slottet i Stockholm. Og så ham og Gustav Trolle, de fandt så ud af, hvem der var fjenderne, men som bare ser med til bords. Og så midt under den her fest, så gik alle portene i, og så blev de udråbt som kætter af de her 88 præster, som den nu mente var fjenden, ikke? Og de blev så slagtet ude på Stockholms slot, eller slotspladsen, ja, i 3 dage der, ikke? Og der vil jeg gerne prøve at lave et billede her, der sådan ligesom fortæller betænkelighederne ved det her. Nu sætter kong Christian anden her. Derfor skal de være meget alvorlige i de her billeder her, ikke? De må ikke sætte og grine, så det, der sker jo for Christian anden nu, det er, at nu fører det her til en opstand i landet i Danmark, ikke? Med i alen. Ikke? Og det vil jeg gerne prøve at forklare noget om her, at den her betænkelighed, der nu opstår med, at man har lavet det her frygtelige massakre der, den er de ved at blive betænkelig ved og sådan noget. Ikke? Så jeg ved ikke, om jeg skal lave det billede på den måde her. Jeg tror ikke, nu er træsnittet bare sat op. Jeg kunne godt tænke mig at rive dem lidt i stykker og lave noget i midten med noget ild og noget bål og sådan noget, og så bygge dem op som en kæmpe stor collage. Så du får hele sceneriet? Ja, det kunne godt være. Dramatikken? Det kunne være spændende at gøre i hvert fald, ikke? Men det kræver jo, at man får tid til det jo. Men er de også startet med tegninger, alle de her? Ja, de er jo startet med de der tegninger der, ikke? Ja. Det er simpelthen dem, der hænger herovre? Ja, det er jo, jeg tager udgangspunkt i de der kultegninger og de der ting for at komme over i træpladerne. Og så er det sjove sker, så fra at det er meget levende og bevægelsesfuldt, ikke? Så kommer du herover i træsnittene, og så bliver det stift, men alligevel ret spændende at se som et stykke grafik, synes jeg. Hvor mange år har du arbejdet med træsnittet? Det har jeg aldrig arbejdet med. Altså jo, jeg har lavet meget lidt, altså, men det er ikke den disciplin, jeg arbejder med. Jeg arbejder mere med ætsningerne og koldnålsraderingerne. Skal vi kigge lidt på den væg, der er herover? Ja, det kan vi godt. Som er noget helt. Se, der er for eksempel nogle ætsninger her, og hvis man kunne komme tæt på den, så kan man jo se, altså jeg synes jo, at grafikken, det er jo på en eller anden måde billedkunstens kammermusik på en eller anden måde. Ikke? Altså du kan komme tæt på den, og du kan gå ned i dybden, og du kan se de fineste små detaljer her, som ikke engang pen og blæk kan lave, og så kan du blive voldsom, og så kan du lave nogle helt vilde voldsomme ting, alt sammen med mange teknikker blandet sammen i samme billede. Ikke? Og det er det, der giver spænding i sådan et stykke grafik. Og så, at det er virkelig vidt nogle steder,
og sort nogle andre steder. Altså, helt den der spænding der, alle de der gråtoner, der skal være i den, og de skal ikke være baseret på det, man kalder kludetryk, altså hvor man ikke tør at nænde og tør det af. Når man har ødelagt plæne på en passende måde, ikke, så skal den kunne tåle at blive tørt ordentligt af. Og så skulle du gerne have alle de her gråtoner, der nu kan ligge i sådan et stykke grafik og gøre det spændende, ikke? Så det er den der nuancemulighed, der er i det, ja. som betager dig? Ja, det er det. Og også de der fine ting, man kan lave. Her der kan du se, hvordan jeg kan lave en ætsning her, hvor med gennem skal få svinedræk, og jeg kan få brystet i en farve, og hovedet i en anden farve, og maven her, og benene. Alt sammen afhængig af, hvor tæt jeg lægger nogle ætsninger i noget lak. Jeg tager en plade, og så smører jeg noget lak på, og så ridser jeg det her lak, og så lægger jeg ned i noget syre, og så op igen, og det op og ned af syren mange gange. Hvad med alle de her motiver? Det er jo sådan noget andet end de ansigter, vi har set. Ja, ja. Det er jo sådan en klassisk stil. Nu er ansigterne, det er så kun noget, der er kommet nu her på grund af min tur til Paris sidste år, hvor jeg var meget optaget af alle de der statuer og sådan noget. For ellers har jeg ikke lavet mange ansigter. Men det har mere været sådan en billedverden af mange andre ting, ikke? Vil du fortælle lidt om den motivverden, du før har arbejdet i? Jo, det vil jeg gerne. Altså, det har meget typisk været landskaber. Og her der har jeg så prøvet at lave nogle fugle, der sidder på en læning, og de der små ensomme ting, sådan nogle fugle, det kan give sådan et melankolsk udtryk. Jeg ved ikke, om der er også noget med én fugl, ja, den ligger her, ikke? Hvor den sætter det og keder sig på det der, ikke? Og det kan jeg sådan blive optaget af, sådan nogle ting, ikke? Men i øvrigt også almindelige landskaber her, ikke? Hvor man har det meget voldsomme græs her på sådan nogle, det kan vi sådan hede der, tror jeg, det er overfor den jyske hede, ikke? Og alligevel fuglene og den her atmosfære, man kan få i sådan et billede, ikke? Er det baseret på en oplevelse, du har haft, da du var ude at gå? Eller kan du sidde hjemme og lave det? Nej, det er næsten alt, hvad jeg laver, det er baseret på oplevelser, jeg har registreret og lavet netop en lille tegning. For eksempel sådan et billede som det her, det er ude fra Odense Å, hvor der står en og fisker ved åen, ikke? Og det er det, man kalder en akvatinteætsning, hvor man skal ved eneste gang, der er sådan en farve her, så er den ved op og ned af syren, og så den bliver lakeret over, og så ned i syren igen. Sådan noget. Så det er virkelig et tidskrævende stykke arbejde at lave det, for at få helt dybden i billedet. Det er jo lidt af det samme, som vi talte om før med farverne, ikke? Altså her, der skal du bare gøre det fra det sorte til det lyseste, ikke? Så skaber du dybden, ikke? Her har du nogle små børn. Der er nogle små børn, der står og leger her, og det er nok lidt fantasi, tror jeg. Det er, mener jeg kan huske, at der tegner jeg bare, det starter med, at jeg bare sætter tegn sådan et barn der, ikke? Ja. Og her der er sådan tre gamle bamser der, sætter og drikker deres formiddagskaffe, ikke? Det er nok nede for petankbanerne et eller andet sted nede i Paris. Og en lille dreng, der står og tager solbær op på taget af nogle huse, og det er det samme igen hele tiden. Alle de farver her, det har noget at gøre med ætse. Dybder, og dermed hvor længe det har været i syren, så tager du det op. Her der starter du med at male det her lige fra starten, og så ned i syren, så op igen, og så maler du det her, ikke? Og ned i syren. Så det her, det har aldrig fået syre, det er aldrig blevet beskadiget i syre, derfor bliver det helt hvidt, når du tørrer den af. Så jo sortere pladen er, jo dybere har du ætset, og det er så også nogle sceneprocesser, dem her, ikke? Kan vi ikke lige nå at kigge hen på dit arbejdsbord herover? Jo, det kan vi godt. Hvad har du gang i lige nu? Ja, lige nu har jeg jo så gang i det der til Nyborg Slot, og så hvor vi skal dække hele det her område her, ikke? Eller jeg skal, og så er det så en spørgsmål allerede nu at planlægge, hvad kan man egentlig lave det, ikke? Og der har jeg så tænkt mig, jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave noget med nogle skulpturer herinde i den her store riddersal her, hvor jeg kunne måske få lov at låne nogle af de her rustninger, og så igen lave det stockholmske blodbad med de her bisper, som jeg har stået nede i haven, som jeg vil hugge i det her rubin, meget lækre træ, det her rubinertræ. Og måske også med nogle lerhoveder, som jeg har lavet i ler, det ved jeg ikke rigtig endnu, men det kunne være sjovt at lave et eller andet, hvis du kunne få et eller andet til at hænge sammen der. Jeg har mægtig lyst til at lave noget helt specielt baseret på Nyborg Slot, når vi nu har fået den udstilling. Ikke sådan noget skrav sammen, men noget, man der virkelig fortæller noget om Christian den anden, for eksempel. Nu har jeg valgt ham ud, fordi han er faktisk født i de lokaler her. Så det kunne være sjovt at fortælle noget om ham, og så noget, der var direkte målrettet Nyborg Slot. Det kan jeg mægtig lyst til, men jeg skulle bare have haft et år mere.
Men inspirationen har ramt dig, kan man roligt sige. Ja, det har den i høj grad. Det er virkelig lækkert. Har du arbejdet kontinuerligt med kunst i alle de her år, siden du blev færdiguddannet i 80? Altså udover ja, det har jeg. Det har jeg. Og jeg startede, som jeg siger, jeg har aldrig rigtig skulle leve af det, og jeg har altid lavet de ting, der jeg havde lyst til at lave, og ikke noget andet. Og så har jeg også sendt, så er det gået stille og roligt, så har jeg sendt ind til de sensorielle udstillinger. Der har vi jo fire, der er staserne kendt, og dem begyndte jeg så bare at sende ind. Og der er grafikken jo en god ting, fordi du kan sende små originalværker ind, som sensorerne sætter i hånden. Ikke? Så jeg har været med masser af gange på det. Og når man så har point nok der, altså, så kan man blive medlem af Billedkunstnernes Forbund. Og senere så er jeg blevet medlem af Danske Grafikere, og der kan du heller ikke bare melde dig ind. Vel? Altså, det er også sådan udvalgt. Og nu sidst for cirka 10 år siden medlem af Kunstnersamfundet, ikke? Og så skal jeg jo ikke nå mere andet end at gå og hygge mig med det, jeg har lyst til at lave. Men det der med at sælge noget, det gør jeg aldrig, altså jeg sælger aldrig noget. Altså, og det, som sidst tænker jeg, kan jeg vide hvorfor? Men du gør så heller ikke så meget for det? Nej, det gør jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke. Ej, det virker meget som om, at det her det er noget, du er nødt til at gøre. Det er meget, meget lystbetonet for dig. Det er det helt sikkert. At arbejde med det her. Ja. Og jeg kan huske, da jeg var på... jeg har haft nogle ret rigtig spændende job. Civile job. Det er så, jeg arbejder i Rønkøbing Ingeniørfirma i mange år. Og så er jeg også ved bredbånds- og kabel-tv-chef til Danmark. Ikke? Så jeg har haft nogle rigtig, rigtig spændende job. Men det har kollideret meget med det her. Fordi du på den ene side skulle der være vildt optaget og engageret af dit job, og det var jeg også, men når du så kom hjem, så var der noget af en omstillingsproces at få sat sig ind i at skabe de rigtige ting her med det her, fordi det kræver lang tid, det var bedst i weekenderne, fordi det kræver lang indlevelsestid til at sige, jamen, skal vi nu lave noget, skal vi nu lave noget lære, eller skal vi lave noget grafik, eller hvad skal vi gøre, ikke? Så det har jeg haft nogle problemer med, det er det rigtigt. Har du så drømt om at droppe dit lønmodtagerjob? Ja, det gjorde jeg så, da vores børn de rejste hjemmefra i 97. Vi har tre børn, og det de rejste hjemmefra i 97. Stort set på én gang, de er født inden for garantien på vaskemaskinen næsten alle sammen, så de var også udrudt samtidig og det hele. Ikke? Så de rejste også hjemmefra ret hurtigt, og så tænkte jeg, så er det tiden at beskæftige mig med det her, og der har jeg også økonomisk baggrund for at gøre det så. Men det har kostet også på det der med, at man når ikke at blive rigtig kendt, fordi du får ikke de der antal år, som der er nødvendigt. Altså der er en forskel på at være udlært murer og være udlært billedkunstner. Når du er udlært murer, så kan du gå ud og tjene dine penge fra dag 1. Når du er billedkunstner, så var det 30 år mere, inden du kan gøre det. Ikke? Måske. Måske aldrig. Børge, jeg vil sige tusind tak, fordi at du har taget os med herop i den øverste del af et hus. Ja. Men jeg kan fortælle seerne, at programmet om Børge slutter ikke her. Fordi om en uge, så vender vi tilbage hertil igen. Det er samme tid, samme sted, samme kanal. Men der skal vi ned i kælderen, helt ned i Troldmandens værksted, og se, hvordan grafikken bliver til. Så se med igen om en uge, og tak for nu.